Det vi var igennem sidste sæson, det var utrolig hårdt mentalt. Og som jeg også har været at sige før, så påvirkede det jo også en uden for Brøndby. Så i og med, at vi har fået en frisk start nu, og vi har fået den tryghed, som vi måske har søgt lidt længe efter, så kan man da godt mærke på humøret og spilleglæden, at den har selvfølgelig ændret sig en smule. Men nu sidder vi også og har den her snak efter, at vi har haft 8 kampe i streg med point. Og det er jo klart, at jo flere point man får i kampene, jo mere glad er du også i hverdagen, og jo mere selvtillid får man. Vi føler os trygge nu i forhold til, hvad vi gjorde sidste år. Det var lidt under nogle andre omstændigheder, at vi skulle præstere. Nu her, når vi har fået roen til at fokusere på fodbolden, der må man også sige, at alle spillere har egentlig løftet sig. I og med, at vi nu kun skal fokusere på det, som vi egentlig er her for, og derfor at spille fodbold og få Brøndby så langt op i tabellen som muligt. Jeg er den type spiller, som jeg altid har været. Fordi man har fået et andet forbind, så er det ikke fordi, at man ændrer sig drastisk på nogle punkter. Jeg er utrolig agerig, og jeg er specielt i Brøndby, i og med, at det er en klub, som der betyder så meget for mig. Så falder det mig helt naturligt ind og altid leverer en 100% arbejdsindsats. Men jeg føler i hvert fald altid, at jeg leverer 100%, og mine holdkammerater, klubben og fans, at de vil altid kunne regne med mig.